Til familien, som ønsker et køleskab med masser af plads i fuld højde Et køleskab, der er solidt med de mest nødvendige funktioner Så har vi her køleskabet fra Whirlpool Skabet er hvidt, det har et rigtig godt greb i rustfrit stål En lang, flot håndtag Det er muligt at vende døren, hvis man ønsker det Samtidig så har jeg lyst til at fortælle, at når du åbner døren, så flugter den med siden af køleskabet Det vil sige, at du kan stille det helt op ad en væg Samtidig med, at du kan benytte alle hylder og trække nederste skuff ud Skabet måler 1,87,5 i højden, det måler 59,6 i bredden og 63 i dybden. Dog skal du være opmærksom på, at det er uden håndtag. Så tjek lige hjemme hos dig selv, inden du køber skabet, at det passer ind, hvor du har tænkt, at det skal stå. Skabet har en energiklasse A+, hvilket er rigtig fint for et køleskab af den type her. Går vi videre og kigger ind i det. Så først og fremmest så er det værd at bemærke, at det har en rigtig fin LED-belysning, hvilket giver Lys både op og ned på den måde, det er placeret, det er rigtig dejligt. Den har det, der hedder 6-sens-funktion, det vil sige, at der er sensorer, som holder øje med temperaturen og tilpasser, hvis det er nødvendigt. For eksempel, hvis du lige har købt en masse varer, og det er rimelig hurtigt skal køles ned, så går køleskabet selv ind og justerer på den måde, eller hvis døren har stået åben i længere tid. Køleskabet har seks hylder, og de er alle sammen justerbare ved det, at der er mange rækker her i siden. Der er også en hylde til vand eller vin eller hvad man nu ønsker sig. Derudover så har den jo en øh, frugtskuffe eller frugt og grønt skuffe hernede for neden. Og inde bagved der sidder der sådan en lille blæser, som netop også gør at øh, frugt og grønt får en helt rigtig temperatur. Det vil sige at de beholder sprødheden og de beholder vitaminerne og selve holdbarheden af frugt og grønt er meget længere. Her i siden. Så har øh, skabet fem hylder, og igen er der nogle af dem, der justerer bare hernede for neden. Og der er sådan en lille holder, så hvis du har en vandflaske eller vinflaske, så har du den til at stå sikkert der. Selve køleskabet har en kapacitet af 369 liter, hvilket er svarende til 24 indkøbsposer med mad. Alt i alt, hvis du har brug for et øh, stort og rummeligt køleskab med en god luftcirkulation, med de mest nødvendige programmer, og som er et solidt produkt, så er det muligvis det her, du skal have fat i. Har du nogle spørgsmål, så er du velkommen til at kontakte os.